Hej alle sammen og velkommen til Sørby Esport. Jeg har fået fornøjelsen af at skal lave et review for jer på den her super fede gaming laptop fra Lenovo. Det er en Lenovo LOQ15, og LOQ står, det hedder bare LOQ. Det er Lenovos nye Entry Gaming Level bærbar. Så jeg har fået lov til at få det her fede produkt med hjem og få testet det i nogle dage. Jeg synes, det er en fed bærbar, som jeg skal vise til jer i dag. Det første jeg vil gå ned i, det er faktisk det ydre. En sindssygt lækker, æstetisk bærbar. Man kan godt se, at det er en entry level, altså det betyder, at det er en lidt billigere bærbar, og det skal nok komme ind på, hvad det betyder. Det betyder ikke så meget for speksene, det kommer jeg også ind på, men det jeg egentlig vil sige, det er, at super æstetisk. Det jeg godt kan lide ved Lenovo, det er, at de altid propper deres udgang, altså USB-udgangen, Ethernet og alle de her, de ligger om bagved. Det vil sige, skal man have sat mus, et tastatur eller en ekstra skærm, eller hvad man nu skal have, og selvfølgelig internettet, fordi vi gamer ikke på wifi, men skal man have sat det til, så sætter man det op bagved, sådan så du egentlig har fri bevægelse både til musen og til alt muligt andet, til colaen, der skal stå ved siden af. Super fed yder, plastikkabinet. Jeg synes egentlig, det fungerer meget godt. Jeg har ikke, man kan godt få sådan lidt dårlige vibes af plastik. Der er nogen, der gerne vil have aluminiumskabinetter. Jeg synes faktisk, det her de gør det meget godt. Rigtig lækker farve, og generelt en lækker bærbar. Det jeg vil starte med, og når vi snakker performance på den i hvert fald, så vil jeg starte med at kigge på keyboardet. Jeg synes, Lenovo har gjort det rigtig godt på keyboardet den her gang. De har lavet sådan en classic tactile gaming keyboard. Det føles som et normalt keyboard. Det er et 1,5 mm travel distance, altså det som vi kender fra alle de andre brands rundt omkring markedet. Der er 100% anti-ghosting, det vil sige, at der er ikke nogen knapper, der ikke bliver trykket på, og så mærker du ikke, at den reagerer. Den reagerer faktisk, og det er faktisk et rigtig fedt keyboard. Føles lækkert, det former lidt efter fingrene. Det kan jeg godt lide. Det er en smagssag. Tastaturet er backlit, som det hedder, altså det er lyst op bagfra med alle mulige fede RGB-farver, og det står også og blinker her. Derfor så kan man godt blive sådan lidt distraheret, men det kan man slå fra, så kan man få hvidt lys, og man kan få den farve, du nu vil have i RGB. Super fede features, det er der nogen, der går rigtig meget op i. Jeg synes, det er fint, jeg plejer at slukke det, men det er jo hver sin smag. Skærmen 144 Hz 15,6 tommer skærm med 360 nits, lyder lidt nørdet. Det der egentlig er rigtig vigtigt, det her det er de 144 Hz. Vi gamere er blevet vant til, at når vi har med en gaming device at gøre, så skal 144 Hz. Det leverer den på. Jeg har prøvet at spille Counter-Strike på den. Jeg synes, den gør det super godt. Og grunden til, at den gør det så godt, det er jo fordi skærmen selvfølgelig er 144 Hz, men det er altså også fordi, det vi har nede i den, det er, at vi har en Intel i7 13. generations processor i, og der er i den her version er der et Nvidia GeForce RTX 4060 kort i. Så det er altså en ordentlig base, vi har med at gøre her. Det er det, man plejer at sige, altså specsmæssigt plejer at sige, er en midt til høj gamingbærbar. Her der har vi den bare i en møgbillig pris, pakket ind i et lækkert design til billige penge. Der er nogle forskellige versioner af dem, det vil jeg ikke gå så meget ind i, men det man kan altså få en gamingbærbar i den her kaliber til under 10.000 kroner. Det er der nok ikke mange, der bruger, der gør så tit. Jeg synes, Lenovo har gjort det rigtig godt med den her. Den er lækker, den føles lækkert, den er hurtig selvfølgelig, fordi der er rigtig meget indmad i den. Hvis vi kigger på sådan den generelle performance og alt det her, så synes jeg, at Lenovo har gjort det med at bruge et billigere kabinet. Man kan sige, at æstetikken den har lidt tykkere kanter i siden. Det kan jeg sådan set, altså jeg ser det jo ikke, når man sidder og spiller. Selvfølgelig er den ikke lige så pæn med i skolen, som hvis man havde en eller anden MacBook, eller hvad man nu havde der. Men jeg synes, som gaming device, og som gamingbærbar, hvis man skal spille Fortnite, eller Minecraft, eller hvad man nu skal spille, så er det her lige præcis den, man skal have. Så i min egen lille score, så vil jeg give den 4 stjerner. Jeg synes ud af 5. Jeg synes, den gør det sindssygt godt på performance-delen. Det er plastik, men man skal også tænke på prisen taget i betragtning. Der er det altså bare en bærbar i særklasse, så hvis man tager bedst til prisen, så er det 5 stjerner. Jeg synes, den har gjort det rigtig godt. Jeg er rigtig glad for den i de her dage her. Så hvis I går og leder efter en bærbar både til skolen og til at game derhjemme,
Der er nogen, der ikke kan lide stationær, eller nogen, der ikke har plads til. Så vil jeg sige, gå efter en Lenovo Lock 15. Jeg synes umiddelbart, at det er den på markedet bedste prisen i øjeblikket i den her version. Så hvis I mangler en bærbar derude, så vil jeg sige, så er det en Lenovo Lock LOQ15. De her specs her lyver ikke. Den er et monster på serveren, og hvis I skal være rigtig gode, så er det Lenovo Lock 15. Ses. Hej.